Hvad kan du man bruge i stedet for aspartam-sydemiddel? Der kan du bruge dansk honning, som jeg anbefaler. Det er noget af det reneste, du kan finde, og naturligt. Selvfølgelig bedst, hvis du køber det i glas, men der er også noget i plastik. Jeg vil anbefale, at du bruger noget i glas, men nu er der også den her. Den er god. Den er købt nede i Rema. Rema 1000. Dansk honning fra Danske Bier. Honningebien hedder den her, fra Biavlerforeningen. Så det er i hvert fald anbefalt dig i stedet for at bruge kunstig sødemiddel, hvor der er aspartam tilsat. Dansk honning er også udrensende og antiseptisk, altså det er naturlig antibiotika, og det er godt for mange ting. Så det kan du i hvert fald bruge i stedet for aspartam. Kommenter gerne nedenfor her, hvilke sødemiddel du bruger. Er det naturligt, eller bruger du noget med aspartam i, eller ja, kommenter gerne nedenfor. Abonner gerne på min kanal for at se mine ugentlige videoer, og vi ses i den næste video.